under den her plastikboks her, der er der lavet en kort afstand mellem en af de faser, det er det 10 kV-kabel. Okay. Og så er der lavet en skærm rundt om. Og imellem, der har vi skåret et hul i den ene fase, sådan så den har en meget kort afstand ud til skærmen. Det vil sige, at når Christian lige om lidt sætter et skud igennem, så vil der komme et overslag mellem skærmen og den ene fase. Fordi at vi har sat den ene klemme på den fase der, og den anden klemme på skærmen. Okay. Så om lidt så vil det ryge igennem, og så vil det sige et knald. Hvad sætter I på niveau, energi eller spænding? Da vi satte det op, der skød vi med 2 kV. 2 kV? Ja. Hvor meget fik har du bagved? Hvor meget kan du levere? Hvor mange joule er der på de 2 kV, Christian? Jeg tror, det er 120 kJ. 120 joule, okay. Det er 1200 kJ. Ja, I må gerne komme her om og så I står lige der. Og se, jeg har fået den. Kan du ikke? Der må nogle af de unge mennesker, der filmer det. Ja, jeg er i gang. Siger vi lige til inden, eller? Skal du ikke spare noget film, ikke? Det med det. Nej, jeg kan godt filme kort. Tænk på miljøet. Man må ikke læne sig op af bilen, Bo. Nej. Det melder jordfejl. Okay, Det må have vandet, den ligger i. Okay, der er nogen Nu skal vi grille væk til os. Det er jordfejl. Det var lige en gruppe eller to. Det her, det gør det hver gang. Det er en, der mister fingeren. Jeg har kun sat toeren til. 1 og 3'eren ligger på gulvet, så der er jo jordfejl. De demonterer den. Så kommer der ikke jordfejl med. Siger du 3, 2, 1 eller sådan noget? Så filmer du. Hvad var fesen? Antiklimaks. Det gjorde han med Men ikke mennesker. Det kan jeg ikke det. Kun en hest. En hest og en automekaniker. Du ser jo. Ja. Så skal jeg regne med et vist bil, ja. Ja. Kan den ikke mere end det der? Det er bare flyver du over. Skal vi ikke brænde værksted af? Ja, okay. Bare på max. Bare helt op på max. Når de arbejder med batterier, ikke også på 12 volts. Jeg kommer til at kniste der, mand. Ikke tid. Det vil sige, det er jo helt lukket kabler. Skal der komme? Godt. Jeg er så sikker på, at I kan starte bilen bagefter. Vi stjæler 220. Har I skruet op på den? Hvis jeg skruer op på 32 kV, så flyver den der helt på tusind. Gør den lige. Det vil vi gerne se nu. Så har det Blackboard ikke en baggrund. Det er ligesom et kanonslag. Vi giver no boards. 5 kroner hver for sent. Der er så meget effekt i det, vi laver.